Hej, jeg hedder Sebastian, og jeg er ansat som evangelist ved ELM-kirken. Det er snart påske, og der har været noget op i medierne her for nylig med, om man kunne holde nogle kirker åbne i forbindelse med påsken. Det er der mange kirker, der har sagt nej overfor, fordi at de er bekymrede for deres svage, deres syge og deres ældre. Men jeg kan godt lide alligevel, at vores kirke- og kulturminister tænker, at det her med påsken, det er værd at sætte liv og lemmer på spil for, fordi at det her det er en begivenhed, der er så vigtig at fejre. Heldigvis så blev det ikke til noget. Vi bliver hjemme og holder påske hjemme og passer på hinanden og fejrer i vores hjerter hver især, hvad det er, der skete i påsken. Jeg kom til at tænke på en beretning fra Lukas evangeliet, som jeg synes er ret fed. Måske tænker du ikke lige, den har noget med påske at gøre, men hæng så i. På en sabbat underviste Jesus i en af synagogerne. Der var der en kvinde, som i 18 år havde været plaget af en sygdomsånd. Hun var krumbøjet og ude af stand til at rette sig helt op. Da Jesus så hende, kaldte han på hende og sagde, kvinde, du er løst fra din sygdom. Han lagde hænderne på hende, og straks rettede hun sig op og priste Gud. Og så er der nogen, der bliver vrede her og skælder Jesus ud for det her. Fordi han helbreder hende på en sabbat. Og i 2. Mosebog, kapitel 31, vers 15, der står der, at der faktisk er dødsstraf for at udføre arbejde på en sabbat. Så det Jesus han gør her, det er faktisk, at han sætter sit liv på spil for at møde den her kvinde. Og han viser det foran alle. Se, jeg elsker hende, og jeg vil hende, og jeg vil helbrede hende. Det synes jeg er fantastisk. Og i Johannes evangeliet, kapitel 15, vers 13, der siger Jesus også, ingen har større kærlighed end den, der sætter sit liv til for sine venner. Det ser vi igennem Bibelen, at Jesus han gjorde igen og igen og igen. Og til sidst så gjorde han det rent faktisk, altså hvor han gav sit liv, hvor han døde på et kors for sine venner, og han blev levende igen. Hvem er Jesu venner? Altså i den beretning, vi læste fra Lukas evangeliet, så er Jesu ven her en krumbøjet kvinde. I Matthæus 11:19, der står der, at Jesus han er ven med syndere. Så hvis du kan se dig selv som en synder, ligesom jeg i hvert fald kan se mig selv som en synder, så har du mulighed for at blive venner med Jesus. Uden Jesus, så står vi bare som syndere. Vi er godt nok elskede, og vi er skabt af Gud, men vi står som syndere, der en dag skal møde Guds vrede. Men med Jesus, så ser Gud os, ligesom han ser Jesus, fuldstændig rene og syndfri og skyldfri. Du kan blive hans ven, og hvis du allerede er hans ven, så glæd dig over det. Og hvis ikke du er hans ven, så bed ham om at komme ind i dit liv, om at tilgive dig, om at han må være den, der sidder ved roret og styrer dit liv. I 2. Korintherbrev kapitel 5, vers 15, der står der, han døde for alle, for at de, der lever, ikke længere skal leve for sig selv, men for ham, der døde og opstod for dem. Og i Johannes 8:38, der er der en anden person, der lige er blevet helbredt på en sabbat. Og så står der, han sagde, jeg tror, Herre, og han tilbad ham. Jeg håber, at den her påske, budskabet om, at Jesus han døde og opstod for dig, også må få dig til at sige, jeg tror, Herre, og så tilbede ham. Nogle steder står der, at disciplene tvivlede, men de tilbad ham alligevel. Så jeg vil gerne spørge dig, vil du tilbede ham? Vil du tilhøre ham? Vil du være hans ven? Vil du leve for ham? Jesus han er så værdig til, at vi tilhører ham, til at vi tilbeder ham. Om vi bare kunne forstå det, om vi bare kunne forstå en lille smule af det den her påske. Ja. Ha' nogle rigtig dejlige påskedage, og jeg håber, at I kommer til at reflektere lidt over, hvorfor påsken er så vigtig.